Hej sammen, velkommen tilbage til Tooltime Testing. Der har været lidt stille fra min side af, men det laver vi om på nu. Og der er også sket lidt siden sidst jeg lavede en video, fordi i mellemliggende tid, der har jeg faktisk lavet et samarbejde med en god ven, Bil by Bil. Jeg laver også lige et link til hans side her nede i beskrivelsen. Men vi er gået sammen om at vi lave en masse videoer og en masse fedt værktøj. Og vi har også fundet en masse samarbejdspartnere på produkter, vi skal lave nogle test af og så videre. Og vi skal bare prøve at bonde og lave en masse sjov ud af det her. Men der kommer til at ske en masse nyt nu, og der skal ske mere på kanalen, end der har gjort. Men jeg håber, I følger med. Og smut så også lige over til Bil by Bil, og så lige give ham et like også på hans side. Vi er jo både på Instagram og på YouTube, så følg os. Vi ses derude. Ha' en god dag.